Hvad var dit første håndsindtryk af mig? Det er jo mange år siden. Det er faktisk rigtig mange år siden, jeg mødte hinanden, ja. Ja. Jeg tænker, at mit første indtryk af dig var nok, at du havde rigtig meget energi. Du var meget energisk. Det var jeg nok. Og det synes jeg også er en af dine bedste kvaliteter. Nogle gange lidt for god, men oftest er det en af de bedste kvaliteter. Ja. Er meget energisk og sjov. Tak. Ja. Ja, hvad var dit første indtryk af mig? Ja, en gut for Sjælland, som var meget udadvendt, omsorgsfuld. Synes også, du tog dig godt af folk, der var omkring dig, faktisk. Specielt da vi spillede på hold sammen. Og god til at hjælpe, hvor der skulle hjælpes. Ja, bare sådan egentlig en god fyr. Ikke så meget pis med dig, egentlig. Tak. Ja. Jeg var pæn af dig. Ja, skal jeg lige så? Ja. Vil du have mit spørgsmål igen det første? Eller? Kan jeg bygge lidt på? Okay. Så er det mig. Hvis du kunne få en af mine hopboldtalenter, hvilke skulle det så være? Ej, der ville jeg gerne kunne hoppe lige så højt, som du kan. Ja. Det præsterer du ikke særlig godt, nej. Det er nok ikke mine stærkeste kompetencer. Nej, det er rigtigt. Ej, der ville jeg meget gerne kunne hoppe lige så højt, som dig. Ja, okay. Det ville nok hjælpe mig lidt nogle gange. Okay. Ja, hvis du kunne vælge et af mine håndboldtalenter, kan du så overhovedet vælge? Ja, hvad skal jeg tage? Der er så meget at vælge imellem. Hvad kunne du bruge ud på den mesterfløj? Jamen, jeg ved faktisk ikke, om det er noget, jeg kunne sådan bruge, men det er jo altid noget, der er godt. Altså, din fysik er jo rimelig ekstraordinær, vil jeg sige. Du har du er et flot tempel. Ja. Så det kunne man jo godt, det kunne man jo godt bruge, men jeg ved så ikke, om det vil tage lidt af mit både spring og fart. Ja. Men det vil jeg nok tage. Jeg er nok lidt tungere i røven. Ja, det er også det. Hvorfor du ikke løber så hurtigt? Ja. Så kan du starte jo. Jeg skal nok starte. Ja. Fordi der ved jeg godt, hvad vi svarer på det næste. Okay. Hvilke af mine golftalenter ville du ønske, du havde? Helst ikke nogen af dem, faktisk. Nu har jeg set dig spille golf, der føler jeg, at mit niveau er lidt højere end... Mit gåpåmod måske. Ja, det er rigtigt. Ude på golfbanen. Ja, jeg vil faktisk sige, at det er flot, du bliver ved med at spille så meget, når vi endelig spiller, i forhold til, at du er så dårlig. Det er jo... Men det er hyggeligt at være udspillet med. Jeg skal have noget nyt udstyr nok. Ja. Hvad vil du have af mine golfcenter? Du er sindssygt god til lige at finde din bold, når alle andre ikke kan finde den. Men jeg vil nok gerne kunne... Jamen, jeg kan jo bruge det meste af dit golfspil. Ja, du kan bare tage en af tingene. Så vil jeg nok gerne kunne bruge en driver, som du slår. Ja, men det er faktisk en af dine bedste ting. Ja, på min gode dag. Ja, det er rigtigt. Du er jo bare dygtig til at spille golf, ja. Ja, jeg har også spillet lidt mere, end du har. Ja. Nå, nu er det spændende her. Hvad synes du er min bedste karaktertræk på og ude for banen? Uden for banen er det nok, du er så omsorgsfuld. Synes jeg. Der er du en god fyr. På banen, i hvert fald ikke dit forsvarsspil. At du er garant for at lave mange mål, trods du er stregspiller. Så måden du alligevel får lavet mange mål ud af ingenting, synes jeg er flot. Tak. Skal jeg kan godt huske spørgsmålet. Ja. Hvad er dit hemmelige talent uden for banen? Jeg stiller dig. Jamen, skal jeg ikke beskrive dig også? Nå jo, er vi for hurtigt videre? Ja. Ja, okay. Hvad er mit bedste karaktertræk uden for banen? Det er nok, at du er altid i godt humør, synes jeg. Jeg synes altid, du er god til at, altså ikke bare selv at være i godt humør, men du er god til at skabe godt humør omkring dig. Så når man er i selskab med dig, så er man sjældent ikke glad. Okay. Det er glad sjældent, man ikke griner. Tak. Det er glad, nogle gange er der, men... oftest med dig. Men det har jeg det faktisk okay med. Det kan jeg godt tage. Du skaber smil. Ja, tak. Det er jeg glad for. Og på banen, hvis jeg lige skal huske den. Så nok heller ikke dit forsvarsspil. Nej, det kan vi måske være samme båd. Der er vi nok ikke de bedste. Så måske alle dine forskellige skudvarianter. Ja. Det er jo meget imponerende. Du har du brugt mange timer på. Ja, det har jeg faktisk. Og træne det. Ja, det har jeg brugt lidt tid på, ja. Det er også flot håndbold. Tak. Det kunne jeg godt. Nå, hvad er dit hemmelige talent uden for banen? Ikke golf. Ikke golf. mit hemmelige talent? Det er jo svært at sige. Har du råd til det? Nej, de fleste er rimelig tydelige. Ja.
Har du et hemmeligt talent? Nej, jeg struggle lige mellem to. Om det er madlavning, eller om det er paddle. Pinocchio. Ej, det vil jeg må sige. Jeg tror, mit hemmelige talent er, at jeg faktisk er en udmærket paddelspiller. Ja, det er du også. Men det ved jeg ikke, hvor hemmeligt det er. Nej, du siger du helst, så mange du kan. Ja, det er rigtigt nok. Ja, det er ikke bleg for at sige. Det er bare lige. Jeg ved ikke, mit hemmelige talent. Jeg er jo engang, da jeg var en del yngre og kunne tryllekunstner. Ja. Men det kan jeg nok ikke så meget længere. Nej. Jeg er i hvert fald ikke så fingernem længere, efter jeg har fået sådan nogle tykke fingre. Du er jo et hemmeligt talent, det er jo, du er god til at spise. Du kan satme få noget mad ind i den. Det vil du gerne lige have med i optagelserne. Ja. Har du ikke et eller andet, du sådan, lige er ekstra god til? Sådan en sportsgren eller andet? Jeg er meget alsidig, kan man sige. Ja, det er rigtigt. Du har jo et boldøje, det er. Dygtig fodboldspiller. Det er du ikke. Paddelspiller. Det er du ikke, nej. Jeg synes jo, jeg er en dygtig kortspiller. Det er rigtigt. Vi spiller meget kort sammen. Dem. Ja, du ligger jo højt på vores liste der. Ja. Det gør du faktisk. Faktisk højst. Du er nummer et, ja, det er rigtigt. Ja. Den vil jeg gerne give dig. Så tager jeg den. Ja. Hvad spiller I? Vi spiller Vist. Vist, ja. Ja. Er vi begyndt på i... Jeg er den nye i flokken. Jeg har lige lært det for en måned tid siden. Ja. Så jeg ligger sidst. Jeg kommer godt efter det. Det vil jeg også sige. Jeg synes, mit minus var i hvert fald meget højt i forhold til det, hvad det andet. Det er jo lige fra, før man kan argumentere for, at du måske er bedre end Johan nu. Det vil jeg faktisk mene, ja. På niveau med Axel. Ja. Ja. Så. Ja. Så det, det kan være, det bliver dit næste talent. Ja. Hemmelige talent. Nå. Du ser ok afslappet og rolig ud, men hvad er din største frygt? Jeg er jo ikke glad for kryb. Nej. Altså, så vil jeg ikke se super afslappet, hvis du lige, hvis der lige pludselig sad i en anden stor edderkop eller lå en slange eller sådan noget. Det vil jeg. Altså, slange er klart min. Jeg vil jo rigtig gerne se. Udover det der med at miste nogen, hvis man skal gøre den helt seriøse, men den lidt useriøse, så er det klart slanger og sådan noget. Det er rigtigt. Min største frygt er selvfølgelig også større. Ja. Med og miste dig selvfølgelig, ja. Men eller slanger, hvis slanger. Du tabte mig i golf, så det er også rimelig det er ikke en frygt, jeg ikke har, for det kan ikke altså høre. Men slanger tror jeg klart er min. Det er også. Jo, det er virkelig ikke. Edderkopper og sådan noget, det er okay. Men slanger, det kan jeg slet ikke. Det ved jeg ikke hvorfor. Det er lige... Nej. Skal jeg tage en nu? Ja. Hvordan håndterer du nervøsitet og pres i store kampe? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror ikke rigtigt. Jeg tror, man har lidt sin egen måde at gøre tingene på og håndtere det. Jeg kan fx godt lide sådan at joke lidt sådan op til og ikke sådan være selvfølgelig seriøs, men have sådan lidt en fest omkring det op til, og så når dommeren fløjter i gang, så er man ligesom rigtig i kampmode. Men have sådan lidt en fed vibe omkring det, i stedet for at det skal være sådan helt, nu det, og vi skal fandme være klar, og vi skal bare være. Fordi det ved vi alle sammen godt, at vi skal nok være klar, når vi er på banen, og vi har prøvet det efterhånden så mange gange før, heldigvis for det. Så jeg tror også, man er lidt vant til at stå i de der situationer. Ja. Så man har lidt sin egen måde at håndtere tingene på. Fordi jeg tror ikke rigtigt, der er et facit på, sådan her skal du gøre. Jeg tror, du har det. Det er meget fra person til person. For hver gang, man også prøver. Præcis. Ikke? Ja. Jeg tror selv, at jeg går nok lidt mere ind i mig selv, op til sådan nogle meget vigtige kampe. Mm. Men så er det også mest fordi, at i stedet for at tænke så meget på resultatet af kampen, så går jeg ind og tænker, hvad er mine opgaver? Hvad skal jeg gøre i de her situationer? Og tænker lidt mere på præstationen, i stedet for resultatet af kampen. Så hvad der skal gøres. Ja, præcis. Det tror jeg. Ja, det tror jeg også er en god måde, så man ligesom er bedst forberedt. Ja. Nå. Hvad er det bedste råd, du nogensinde har fået fra mig? Jeg ved sgu ikke, om jeg har fået nogle råd af dig. Du lytter ikke altid, jo. Jo, jeg har faktisk det der med styrketræning og sådan noget. Det har vi jo lidt... Det har jeg været lidt for dårlig til, så det har du sådan lige taget mig lidt med under vingerne, hvor du er rigtig god. Så du har lige prøvet, og det er ikke gået så godt indtil videre, men det håber vi gør. Det gør det i 24. Men ja. Ej, i 24, der håber jeg med på morgen, men det må nok være det, du skal huske at styrketræne. Ja. Selvom det kan være lidt svært med energi og sådan noget i vores lidt svære kampprogram. Ja. Hvad så er det bedste råd, du har fået mig? Jeg synes jo, du har givet mig mange råd, men det er fordi, at vi spiller jo tit golf sammen, vi spiller tit paddle sammen, og der er du bare lidt dygtigere, så jeg får rigtig mange råd for dig. Ja. Det må være noget med paddle. Ja,
det bedste. Altså, det er også ret vigtigt med golf, at jeg skal huske at kigge på bolden og ikke kigge. Når du slår ikke. Jeg skynder mig nogle gange at kigge, hvor langt jeg slår ind i overhovedet ramt. Lige præcis. Det er en dum idé. Ja. Du giver mig sådan set mange råd, når det kommer til lige de ting. Det der, ja. Jeg prøver at hjælpe dig. Ja. Ja. Du hjælper mig godt på vej. Ja. Og jeg har sagt til, at du skal bare sige, at jeg skal holde kæft, hvis det er. Okay. Den er jeg spændt på, at du svarer her. Ja. Hvis du stod på en paddlebane, hvem vil du så helst møde, og hvem vil du helst undgå at møde? Ja, det er et godt spørgsmål. Nej, det vil jeg ikke sige. Jo, jeg kan sige, jeg har jo den dårligste oplevelse, jeg har haft på en paddlebane. Ja. Det var, at jeg tabte til vores træner, Nicolaj Jacobsen. Ja. Det var nok også, fordi jeg havde forventet, at jeg skulle vinde den kamp. Ja. Så den gjorde lidt ondt på mig. Det forstår jeg. At jeg tabte den kamp. Men hvis jeg lige nu her skulle spille mod Emil, du er nok være den bedste paddelspiller, jeg kender. Ja. Det ville jeg nok have svært ved. Ja. Så helst ved møde. Ja, det skulle måske så være Nicolaj, for at få den revanche. Ja. Selvom jeg... Det ville nok gøre ondt på mig, hvis jeg tabte igen. Ja. Jamen, jeg har det lidt på samme måde, fordi at jeg vil faktisk også helst møde Nicolaj. Fordi at han er bare lidt sjov at slå. Ja, det er også sjov at slå. Jeg tror, jeg vil undgå at møde Emil Madsen. Fordi det vil simpelthen være for kedeligt, fordi at han har en konstruktion som en 10-årig. Så vi kan spille paddle i 10 minutter, og så står han derovre på den anden side og ikke gider mere. Så det vil jeg ikke få noget sjov ud af. Det kan jeg godt forstå. Ja, så det tror jeg må være ham. Okay, hvordan vil dine forældre beskrive dig? Når mor lige ringer med klokken, når der er mad. Jeg holder så lang pause, så jeg cut det her ud. Og så er vi i gang. Jeg tror, at mine forældre vil beskrive mig som... god social. Godt kan lide at være sammen med andre mennesker. Kan lide at lave sjov og have det godt. Og nok også, at man er omsorgsfuld og tænker på andre. Det prøver jeg i hvert fald. Ja. Så, jeg glæder mig til, at du starter på det. Ja, det er mit nytårsforsæt. så det tror jeg, de vil nævne, hvis de skulle det. Hvordan vil dine forældre beskrive dig? Jamen, jeg tror også, du nævner lidt nogle af de samme ting. Jeg tror, min mor vil starte med at sige, at jeg er flabet. Men også meget ja, venlig, omsorgsfuld og altid smilende. Jeg tror, de i hvert fald noget af det, de har givet mig med, som er vigtigst. Det der med at være smilende og omsorgsfuld og som du selv siger, tænk på andre. Nogle gange måske før dig selv eller sådan ting. Og drik Pepsi Max. Drik Pepsi Max har jeg også fået med fra min far. Ja. Det fik jeg i sultflasken dengang. Nej, men ja, det er nok det der med at være smilende og hjælpe andre. Nogle gode forældre, vi har. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg bestemt også. Dem skal vi ikke brokke os over. To curlingbørn, der sidder her. Ja. Fedt, mand.